Troels Christensen er Venstres kulturordfører. Og det er heldigt, for kultur og musik betyder rigtig meget for Troels fra Slagelse. Jeg kan rigtig godt lide, at vi starter med en sang, inden man starter et møde. Da jeg var borgmester i 2002 til 2006, der startede vi alle kommunalbestyrelser med at synge en sang fra Højskolesangbogen. Men det er ikke kun i kulturudvalget, at Troels Christensen dyrker sin musikinteresse. Han spiller eksempelvis klaver i gruppen 74. Og nu vil jeg lige spille et nummer, der rigtig svinger. En af mine store mærkesager på kulturområdet er, at vi får etableret en national musikscene for den rytmiske musik. Udover kulturordførerskabet er Troels Christensen også Venstres stemme på idrætsområdet. Og her er holdningen klar. Man kan ikke få motion nok. Der skal simpelthen være bedre forhold, så alle på alle tider faktisk af døgnet skal have mulighed for at dyrke idræt, så de har mulighed for at få et godt helbred. Dyrker du selv idræt? Hver dag.